I dag er vandet fint og nogenlunde klart og roligt. Ingen vind, så overfladen er stille. Klokken er 9, så der er ingen andre i vandet end mig. Dette betyder, at der er store muligheder for at se mere liv her på Køge Marina Stenrev. Jeg har valgt denne gang at lave et langt klip. Uden afbrydelser, så du kan opleve, hvordan jeg oplever turen og alle de indtryk, man kan få. Og opdage undervandskamuflage, hvad den kan gemme på af liv. God fornøjelse. Jeg starter med kontrol af nødbøje med dykkerflag og nødkommunikationsudstyr. Derpå tager jeg finnerne på, og er nødt til at gå baglæns ud til lidt dybere vand. Revet starter på 1 meter vand, og i dag og er det lavvandet så, største dybde er 3 meter. Vandet er 18 grader i overfladen og 15 på 3 meters dybde. Thank you.
så er jeg nået ydermarkeringens bøje på revet. Her skal jeg sikre mig, at min line ikke kommer til at sætte sig fast med bøjen. Her er nemlig lidt overfladevind, der skubber min dykkerbøje over mod den. Man kan også se, at sigtbarheden falder herude, og det er den svage vandgennemstrømning, der gør det.